Hej, Ali Petrolheads. Jeg er Realscoping 82, og nu skal vi have gang i noget mere. Danish Wrestling League. Og det er altså anden race her i sæson 4. 2,0 måske. Og det foregår altså på Dragon Trail, og det er Gardens-varianten. Og vi kører selvfølgelig i den lækre, sprøde, i hvert fald med den sprøde lyd, Beetle. Og jeg lykkedes altså med at kvalme mig på en 7. plads, og foran mig var der primært Pro Boys og Stendel, som jeg mener er Pro-Am. Hvis det er forkert Stendel, så må du undskylde, jeg mener det er Pro-Am og ikke Pro, du plejer at ligge i. Men det er altså en solid kval her på en 3. plads også for ham. Men det her løb, det er klart et af mine bedste, men måske ikke så meget action lige omkring mig de første mange omgange, fordi jeg egentlig bare kører super stabilt, men her har vi altså lige haft en tur ned igennem feltet, og vi lige får introduceret alle. Eller, nu siger jeg alle, men desværre så fik vi ikke Mørk 82 med, da hans internet den drillede lidt mere end normalt. Men op i front er der altså kamp for start her mellem Speeding Husky, som fik pole, og Blomsten. Vi kigger her på vej ned mod de to sidste sving på første omgang. Vi kan også se, hvor tæt feltet rent faktisk er. Der er lige et lille hul fra Stendel og ned til Suspekt her i starten. Men så kommer der altså også som perler på snor. Det er rigtig fedt, og det er meget tæt. Der sker ingen fejl her på første omgang. Men alle hænger bare på, og det var super intenst her de første på omgangen. Ned mod hårdnålen her på lap 2, der er Blomsten stadigvæk pakket tæt ind under hækvingen på Speeding Husky. Og prøv nu at se her, hvordan vi smukt kommer rundt i svinget. Uden kontakt, bare utrolig lækkert kørt her af begge drivers. Stor respekt for hinanden. Her er der simpelthen, der er en lille bitte smule kontakt, men der er altså plads nok til, at begge drivers kan være der. Men Blomsten kommer altså ud som den hurtigste igennem den her sekvens af sving. Det var rigtig lækkert kørt, drenge. Husky, han kommer dog ikke super godt ud af de to sidste sving her på lap 2, og havner altså med at slå lidt græs ud, og det koster altså noget tid, og lige lille kontakt med barrieren også. Det betyder altså, at Stendel nu er op på anden pladsen, og Suspekt kommer op på tredje pladsen. Og Pil, han kommer altså også med rigtig god momentum ned ad langsiden, og er klar til at gå indenom her i det første bløde venstre sving. Og mens Blomsten begynder at køre lidt fra i front, så er feltet altså meget tættere end før. Og Pil ligger lige på lur bag Speeding Husky til at tage affære her. Og her lykkes det altså. Speeding kommer lige dybt nok ud efter chikanen. Og det der, det er bare stærkt kørt. Og det fortsætter altså direkte ned i hårdnålen. Men Pil er oppe på fjerdepladsen. Det er rigtig godt kørt det der. Var det pludselig mit jeep, der var tæt nok på til at lave et move på Speeding Husky. Men nede bag ved mit jeep, der ligger jeg sørme. Og jeg har faktisk lykkes med de tre første omgange at holde trit med mit jeep og de andre meget hurtige drenge. Det var jeg utrolig godt tilfreds med, og samtidig havde et lille mellemrum ned til vores to masser. Vi tager lige et kig ned hos Lange på ældepladsen, og han har altså ikke helt den fornødne rutine eller fået lagt de nødvendige timer i bilen for at ligesom holde den helt på banen hele tiden. Men den her skovtur, det er altså bare lærepenge. Og sådan er det, når man starter ud. Man bliver nødt til lige at skal finde ind i pacet og få styr på bilerne. Og den eneste måde at gøre det på, det er altså at blive i løbet, og det er det, du gør, Lange. Det er skide godt. Det er den eneste måde fremad. Men helt op i front, der har vi altså en anden, der gerne vil fremad igen, og det er Speeding Husky. Kommer han altså forbi Pil her, op igennem chikanen, og om lidt, så går det altså galt for Pil. Og det gør altså, at han får skade både på sin egen, og på med Jeps bil desværre, fordi han kommer lidt for dybt i svinget ud af chikanen, og får simpelthen mistet røven. Og derved, ja, tough luck.
det her uheld, det gør altså også, at jeg for første gang i løbet rykker en plads op i tabellen. Lad os op på 6. pladsen. Jeg ved godt, det kun er, fordi der sker et uheld her mellem bil og mit Jeep. Men havde jeg ikke holdt den snorlige i de første 3-4 omgang, ja, så var det altså ikke sket. Og her ser vi altså Mads, han prøver at gå på ydelsen af pil ned i hårnålen. Men den her gang går det altså ikke så godt, som da vi så Blomsten og Spiling Husky gøre det. Når vi fortsætter på omgang 4, men nu fokuserer vi altså op på 2. og 3. pladsen, hvor det er stendelt. Der er ikke helt for forsvaret inderlinjen her ned i hårnålen, og Suspekt kommer umodståeligt indenom. Men læg mærke til det, ingen kontakt, det er så lækkert det her. God overhaling og godt kørt af begge drivers. Sådan, DRL style for the win. Og jeg må også sige, at selvom vi kun er 2 løb inde i den her sæson ud af 6 mulige, så er jeg altså vild med det her format. Altså bevares, jeg glæder mig til at komme tilbage til at køre mod kun nogen, der er på cirka mit eget niveau. Men det her, det er altså en fed måde at få set flere af de andre drivers, som jeg normalt aldrig får set køre. For selvom jeg har overvejet at gå ind og lave recaps fra de andre ligaers eller divisions løb, så har jeg simpelthen ikke tid til at gøre det. Så den her måde at få set, hvordan de andre ligesom kører på banerne, og den respekt, der bliver vist mod hinanden, selvom man bliver mixet sammen med nogen, man normalt ikke kører med, det er topfedt. Og nu ser vi altså Spiling Husky, han kommer også forbi Stendel, og det er altså en omgang senere. Men igen, det er smukt kørt det her. Ingen kontakt, og prøv at se her op igennem de næste S'er. Stendel tror jeg trækker sig lidt her for ikke at risikere noget, men det er altså rigtig godt kørt igen her af begge drivers. Og herude på lap 5, der har jeg faktisk fået god snor i mit jeb. Og på det tidspunkt, skal være ærlig at sige, jeg havde fuldstændig glemt, at pilen havde notchet ham, og tænkte ikke på, at han kunne have skade på bilen, så jeg sad virkelig og var totalt høj på, at jeg kan følge med mit jeb. Det er aldrig nogensinde sket før. Jeg er ikke sikker på, at det sker igen, men jeg var helt høj lige her, og var bare sådan virkelig, nu tager du dig sammen, nu kører du fandme ordentligt, nu holder du ved. Og da vi så kom ud på langsiden, der tror jeg, at mit jeb, han tager konsekvensen af, at Amscrubben, The Real Scorpion, han kan følge med her og går simpelthen i pit for at få repareret sin skade. Og det betyder altså, at jeg er oppe på 5. pladsen nu. Jeg er bestemt ikke utilfreds med at være avanceret 2 pladser op på ranglisten her. Og lad os lige tage et kig på manden i front. Og det er altså DRL Blomsten, som har kørt suverænt indtil videre. Og er altså også begyndt at trække fra. Og i øvrigt også et rigtig lækkert og forholdsvis simpelt, men lækkert livery her for Michelin. Men lad os komme ned bag ved feltet, fordi Pil og Mitjep har været i pit og får lavet deres skader. Og nu skal de altså op igennem feltet igen. Og den første, der står på spring for at stå i vejen, eller måske flytte sig en lille smule, det er Gianni Smith. Og det ligger altså, at Mitjep er kommet indenom, og Pil er lige i haserne på ham. Og her ligger de altså side om side, som en nærmest drag race på vej ned ad langsiden. Og vi kan se, at Pil holder altså på i inderlinjen. Det er utrolig stærkt kørt her. Og Jenny Smith, han holder altså også sin yderlinje. Og det er bare smukt kørt. Jeg kan næsten ikke få nok af de her overhalinger, hvor man bare kan se, at der er respekt for hinanden. Jeg ved godt, nu har jeg allerede sagt det mange gange, men det er det fedeste. Altså, når man har kørt lidt for mange daily races for at opnå sin trophy for 91 wins, så ved man bare, at det her, det er altså ikke nogen selvfølge. Det er fordi folk, de ved det, og at de gør en indsats for at freaking køre ordentligt. Så er vi altså tilbage hos mit Jeep, der nu er på vej til at overhale Mads. Og prøv at lægge mærke til mit Jeep her, ikke? For han er sned nok, han får trukket længere og længere ud, sådan så at han skærer Mads' mulighed for at køre tidligere ind i svinget. Det er utroligt godt kørt af mit Jeep her. Han afskærer mig sin modstander, og samtidig sørger han for selv at få den bedst mulige linje igennem svinget. Det skulle godt kørt det der. Men lad os hoppe ombord hos Pil, for det er det næste, der skal ske. Det ser altså meget bedre ud inden for hans cockpit. For vi kan se her, at mit Jeep kommer umodståeligt ind, når Mads og Mads er lige ved at køre ud i hegnet faktisk. Han kommer meget dybt. Men her, under nedbremsningen til chikanerne, der tror jeg, at Pil føler, at Mads har forbremset lidt for tidligt, eller lidt for meget, og der er altså kontakt. Og det giver altså Mads desværre en skade, og jeg mener måske også, at Pil fik en lille smule skade på fronten. Og det er jo sådan, at Mads han går faktisk ind i pit for at få det repareret, men glemmer faktisk at få det repareret, så det koster noget ekstra pitstop. Det var super nitten, og det var altså ikke Mads' løb, det her. Men det der, det var altså super lækkert kørt af Pil. Det er smukt, smukt kørt.
Jeppe altså igen på jagt efter Mads Bæk her. For efter hans mistede kontrol før, er han jo altså nede på 9. pladsen. Men i de sidste to sving, der kommer Mads altså lidt for dybt. Og med Jeppe oppe på 8. pladsen igen. Men Mads har ikke tænkt sig at lægge sig i gruset her. Han slår ud i banen og prøver at se, om han kan få en god vinkel ind i den næste sving. Eller i hvert fald lige gør opmærksom på, hey, jeg har sgu stadigvæk. Joiner kampen om andenpladsen her på vej ud på lap 10, og det er altså suspekt, der forsvarer, og Speedy Husky, der er i angreb. Og vi har altså set flere rigtig gode angreb ned i sving 1, det meget bløde venstre sving. Og Speedy Husky, han lykkes altså også med at gå indenom, og får altså også en rigtig lækker udgangshastighed, der holder suspekt væk fra fadet. Men op igennem chikanen, der får Speedy Husky altså en rigtig skidt vinkel, og det koster ham altså andenpladsen, lige efter han havde kæmpet sig derop. Hvis vi lige tager et kig bag ved Huskyen, så kan vi altså se, at Stendelt er forholdsvis tæt på ham, og bag ved Stendelt, ja, der ligger altså en rigtig skorpion. Så vi er stadigvæk ret tætte her efter 10 omgange op i front. Det er sgu slet ikke så dumt. Men lad os lige vende tilbage til lap 9 for en kort bemærkning her, for med Jeb og Masses kamp, den er altså ikke slut endnu, for igennem chikanen, der lykkedes det altså med Jeb at samle en 1 sekunds penalty op. Og den får han altså kørt af hernede mod hårnålen. Og det betyder, at Mads igen kommer op foran med Jeb. Så de to kamphaner, de er klar til at go at it again. På vej ind i de to sidste sving på lap 9, der får vi altså en af de meget få episoder af uønsket rubbing. Og desværre så får Mijep altså kørt ind i Mads, men lad os lige se den her fra Mijeps vinkel. Han får kørt lidt for skarpt, og Mads er i hvert fald ikke opmærksom på, at han er der. Regner ikke med, at han kommer, men læg mærke til Mijep. Han holder altså igen. Lad Mads komme foran. Sportsmanship. I like it. Og efter episoden nede i de sidste sving, der var Jenny Smith altså lige ved at kunne komme op og conteste hans 9. plads. Men Mijep holder fast op på næste omgang, slutningen her af lap 10, der er altså ved at gå helt galt. Mads kommer ikke helt hurtigt nok ud af sidste sving, og Mijep er på indersiden, men Mads han skal altså i pit. Der er da lige ved at blive most med ind i pitlane, men går dog af gassen og lykkes med at komme udenom. Og her går Jenny Smith altså så forbi. Og så landede vi altså tilbage på slutningen af lap 10. Og vi ser Stendel, han går i pit, som jeg er lige ved at fange ham. Det vil sige, at han er altså på to-stopperen, men jeg fandt så ud af lige en løbstart, at jeg kunne faktisk godt holde den på en 1-stopper og holde mine laptimes meget consistent omkring de høje 30'er eller lave 31'er. Så jeg fortsatte og kunne forhåbentlig spare noget tid på en pitstop. Men lad os komme tilbage til Speeding Husky, fordi nu skal det altså lige til at gå galt. Han ligger på 3. pladsen. Men kommer desværre alt for dybt ud af chikanen og får altså en ordentlig snoretur og en ødelagt motor. Det er super ærgerligt, men vi er ikke færdige med Speeding Husky i det her løb. Det kan godt være, at han ikke kommer tilbage op i top 3, men han har altså rigtig meget fart i sin bil. Så lad os se, hvad det kan blive til senere hen. Men nu ser vi altså, mit Jeb her kommer fint forbi Jenny Smith. Nu er vi altså ude på 11. omgang. Lad os lige tage bestik af situationen her, efter lige omkring en tredjedel af løbet er kørt. Og de fleste har forestået deres første stop, dem der er på to-stop-strategien. Det var også her på lap 11, det begyndte at gå op for mig, at jeg faktisk måske godt kunne hente suspekt. Men det ville kræve, at jeg blev ved med at køre de meget consistent lap times og holde fuld fokus. Mm-hmm.
Og lige vi kigger ned gennem feltet, kan vi desværre se, at den her afkørsel har kostet dyrt for Speeding Husky. Han kommer altså i pit her fra en 10. plads. Men lad os komme lidt længere op her til kampen om 7. pladsen. Pil, han får en rigtig lækker udgang ned ad langsiden, og så kan Jenny Smith altså ingenting gøre. Han kører bare stille og roligt udenom. Ikke så mange, det kan der. Så vil jeg så hoppe en lap yderligere frem, for nu er jeg nået til lap 15, hvor er både mig og Suspekt skal i pit. Men man kan se, at jeg er altså kommet noget tættere på, og er ved at få let snor i ham. Så jeg håber, at jeg kan holde gang i mine gode omgangstider med friske dæk også. Men i det Suspekt, han kommer ud for pitten, ja, så er det altså mere eller mindre lige snorten på Stendelt, som jo altså har overstået sit første pitstop, og var ikke længere væk, end han kunne nå op og conteste andenpladsen. Men de kører altså drag race her nærmest ned mod chikanen. Og her er der altså lige en lille smule kontakt, men der er egentlig plads nok til begge drivers. Dem er bare kørt lige skarpt nok her. Men Suspekt ender altså med at trække sig sejrsrigt ud af denne duel. Og det betyder altså, at Stendel er lige foran mig. Men der skulle lige gå et par omgang, inden jeg for alvor fik fanget ham. Så nu er vi altså ude på lap 18, og vi er inde i mit cockpit. Og her i Hornålen, der kommer Stendel altså lige dybt nok, og det betyder, at jeg er oppe på siden af ham her. Og lige om lidt, så der er en antydning af kontakt her, og jeg prøver virkelig at komme så langt ind til siden som muligt, så der var i princippet plads til os begge to, men det er altså fejl sted at være to. Prøv at se, hvor tæt vi lå her. Det er close race, og tak for det for anden løb i træk, Stendel. Så er det sgu fedt at have noget lækkert race her. Og Stendel holder det også på her i starten, efter jeg overhælder, men han mangler altså stadigvæk et pitstop, og det betyder, at jeg ikke er sådan 100% bange for ham på det her tidspunkt. Hvis jeg kan holde mine omgangstider der, hvor de skal være, så har jeg i princippet ikke noget at bekymre mig om. Men på lap 18, ja, så vender vi tilbage til Speeding Husky, og sidste uge, der glemte jeg simpelthen at smide data på i bunden, men dem får vi altså med nu her, for Speeding Husky er på vej ud på løbets hurtigste omgang. Enjoy! Altså bonuspoint på nørdekontoen, hvis man kan fortælle mig nede i kommentarfeltet, hvor det her soundtrack var fra. Men vi så altså, det var en usædvanlig lækker tid, som Speeding Husky kørte her. Men det sjove det hele var, at Blomsten på samme omgang laver en tid, der var 1000 dele langsommere end Speeding Huskies. Det var lidt vildt, at de på samme tid kører den hurtigste omgang i løbet. Men vi er ude på lap 25 nu, og Mads Holst har ellers kørt et rigtig godt løb, men her mister han den en gang på noget græs, og det koster altså motorskade og en rigtig ærgerlig afslutning på hans løb her. Og det betyder også, at han falder ned igennem placeringerne, og Jens Smith nu er oppe på en 7. plads. Rigtig godt kørt her. Men nu hopper vi altså to omgange igen, for herude på lap 27, der følte jeg virkelig, at jeg havde fået fat i Suspekt. Og så var det som om, at mit cockpit pludselig ikke følte som et cockpit i min bil mere, men nærmere. I'm going after Viper. God damn you, Maverick. Mav, don't leave him. Ghost Hollywood's okay. I want Viper. Stand by. Viper's coming down.
er vildt imponeret over, at Suspekt 3 faktisk holder den på banen her og ikke flyver direkte i væggen. Sygt godt recovery, og holder altså i nogenlunde fart, så jeg ikke kan nå op og conteste andenpladsen. Holy shit, we're head to head. I can't believe we're doing this. Rock and roll! Here's our chance. It's a big one, Goose. Come on, goddammit. Come on, man. Keep coming. Come on, baby. Come around, come around. That's it, that's it. Og her er så desværre for tæt på, i det han får en rigtig skidt vinkel ind gennem chikanen. Men for fanden, det er en fed duel det her. Jesus, this guy's coming. Come on, come on, come on. Keep coming, keep coming. Maverick's dead. You're out of there, kid. Og det var altså det afgørende moment i vores duel her, fordi jeg kommer skidt igennem chikanen her på sidste omgang, og det betyder altså, at jeg kommer ikke tæt nok på til at conteste andenpladsen mere, men for helvede, Suspekt. Fed, fed duel. Jeg følte, jeg var hurtigere, men du var simpelthen for god til at lukke linjerne af, sådan så jeg ikke kunne komme forbi. Det var fandme lækkert at slutte løbet af på den måde der. Men vi er lige hoppet ind hos en anden duel mellem Mijep og pilen. Og det er altså tilbage på lap 27, så der er måske nogen, der troede, jeg havde glemt den. Nej. Vi skal selvfølgelig have det hele med. Og igen er det utrolig stærkt kørt her af pilen. Rigtig lækkert race. Og læg lige mærke til, hvor lang tid de faktisk kører parløb her i. Nærmest en drag race ned igennem venstre sving, og det er først helt oppe, da de skal ind i chikanen, at pilen kommer foran. Det er simpelthen så fedt race det her. Og hvilken bedre måde at lukke det her løb af på, end ved også at have denne her smask fede duel. Men lad os så komme op til Blomsten, for han har været suveræn fra start til slut. Det er imponerende godt kørt her. Og det er altså en velfortjent førsteplads. Lige bagefter her kommer Suspekt og mig på en tredjeplads. Det her er ubetinget mit bedste race i DRL-regi. Og vi ser også, at Stendel er lige ved at hente os til sidst, fordi at i den kamp, vi havde mig og Suspekt, der blev der altså taget nogle linjer nogle gange, som kostede noget tid. Pil, han kommer altså hjem her på en femteplads og redder sig ind i top 5. Og så er der altså Mijep på sjettepladsen, Jenny Smith på syvende, Mads Holst på ottende og Mads Bæk på niende. Og så er der altså er Lange på tiendepladsen og som I ser Speeding Husky på ellevtepladsen, altså med hurtigste omgang. Og det her, som jeg sagde, bedste løb for mig personligt i DRL ever. Super fedt fra start til slut, meget consistent, og jeg var meget høj efter den her. Hvis I kunne lide det her recap, så var sød at smække like-knappen ind, og måske endda subscribe.